Hej Jesper. Hej. Vi ved, at du har et landbrug med omkring 400 køer. Ja, og 600 hektar land. Ja. Hvad vil du sige til, hvis dit landbrug det skulle blive økologisk i 2040? Jamen, det vil jeg sådan set synes, det var meget træls, da det ville komme til at koste ekstremt mange penge for mig, og at jeg ville skulle bruge rigtig lang tid på at lave det om, jeg egentlig har brugt rigtig mange år på at bygge op. Og det kan godt være, at vi vil få flere penge for mælken, men der vil så til gengæld også komme mindre mælk, fordi vi kan producere mindre græs, fordi vi ikke må give det gødning. Og derfor vil koen jo få mindre at spise, så i sidste ende, der vil det sådan set være hip som haps, hvad vi vælger. Så du tror ikke, at et 100% økologisk samfund, det vil komme op at køre? Nej, jeg tror aldrig, det vil komme helt op at køre, fordi der vil også altid skulle være noget konkurrence i priserne. Sådan at der vil altid være nogen, der hellere vil spare pengene og købe noget fra et konventionelt landbrug, end skulle købe fra et økologisk landbrug. Super, tak. Det var slet. Det er et godt budskab, det vil sende, altså. Men jeg tror ikke, det vil sådan i længden. Så der er også en hel masse af det konventionelle landbrug, som der vil gå tabt, fordi at vi skal have indført økologisk. Altså så selvfølgelig så vil landbrugene jo nok gå over til de mere økologiske, men der er mange af de der større mejerier, som vi plejer at tjene rigtig godt på, der vil gå tabt. Så også, hvis det er fordi, vi blev omlagt til et økologisk landbrug her i Danmark, så vil det komme til at koste staten 430 millioner kroner mere, end det gør lige nu, for at vi har det samme udbytte, som vi har, når vi har konventionelt. Så alt i alt så vil det blive rigtig dyrt for staten at omlægge til økologi. Og så vil der selvfølgelig blive nødt til at komme nogle nedskæringer på nogle andre fronter, for at landbruget det skal komme til at blive økologisk. Og det synes jeg, det er en lidt stor omvæltning, blot for at vi bliver økologiske og mere grønne. Altså. Vi er stærkt imod omlægningen af det danske økologiske, både hele fødevareindustrien og også alle landbrugsformerne, da det for det første vil kræve en utrolig stor økonomisk omlægning og omlægge, omlægge landbruget fra kontroversielt til økologisk. Og jeg har netop et udvalg siddende lige heroppe, som er i gang med at undersøge, hvor stort det økonomiske spring er. Så det kan vi endnu ikke dokumentere, men det er vi selvfølgelig klar med snart. Derudover så er der flere og flere artikler og undersøgelser, senest fra den danske seniorforsker Pia fra DTU, som fortæller, at der faktisk ikke er nogen sundhedsmæssige fordele i økologi. Altså det er ikke dokumenteret, at økologi er sundere end ikke-økologiske varer. Det ser vi som en stor, det ser vi som en af de væsentligste punkter for, at det ikke er nødvendigt at omlægge alle landbrug og fødevareindustrien til økologi. Man kan sgu nok et eller andet sted se sig selv i spejlet, ikke? Hvis man gerne vil have et ordentligt samfund, så kræver det måske, at man bruger nogle penge. Det tror jeg også, politikerne de har fundet ud af. Helt enig, men hvis det er, vi tager, nu ved vi, at lige nu der er mælkepriserne ufatteligt lavere, og de tjener ikke særlig mange penge i landmændene for tiden. Hvordan skulle de så lige hurtigt kunne finde en 3-4 millioner frem til at kunne lave det om til et økologisk landbrug? Det har jeg i hvert fald meget svært ved at kunne se. Det tror jeg også, at mange af de andre landmænd har. Det er jeg helt 100% enig i. Så må man igen tænke på det, at måske er det, man skal tænke på, at det er hårde tider. Men nogle gange skal man lave nogle svære beslutninger, og det kunne fx være, at man må stille om til økologisk bare for at få et bedre liv. Eller bare for at få et bedre liv. Det er jo helt sikkert det, vi alle sammen håber på, at vi kan få et ordentligt liv uden problemer, som nogle ting, vi egentlig kan gøre noget ved, som fx gift i mad og forurenet grundvand.